Hej piger! I dag der skal jeg lave min garderobetag, og jeg ved det her tag, det er sådan, jeg tror det er et år gammelt eller sådan noget. Og jeg ved, der er en masse, der har lavet det, og nu tænkte jeg, at nu kunne jeg også lige så godt lave det, fordi jeg synes egentlig, det er et mega fedt tag, og man får vist lidt af sin garderobe ud til folk. Så ja, jeg vil egentlig bare gå i gang. Og det første spørgsmål er, hvad det mest brugte er i min garderobe? Og der har jeg simpelthen valgt mine Dr. Denim jeans. Fordi de her jeans, de bliver brugt ret ofte, generelt bare sorte bukser, det er bare lige mig. Og så har jeg det med altid folder dem op for noget, det er de her ikke gik op, fordi de lige har været til vask. Ellers så er det egentlig bare Dr. Denim jeans, som jeg nok mest bruger, fordi der er bare så basic og ja. Og andet spørgsmål er min mest nyeste ting i min garderobe, og det er den her t-shirt, som er fra et mærke, der hedder Koton. Jeg købte den, der var i Tyrkiet i en butik, den har jeg haft på i min back to school outfits. Så I har nok set den, hvis I er fast følger af bloggen. Men den er jeg rigtig glad for, jeg synes bare, den er mega fed og farverig. Så har den bare nogle vildt cool mønster, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Og jeg tror kun, jeg gav sådan 60 kroner eller sådan noget for den. Det var virkelig billigt. Så den er jeg super glad for. Og det næste spørgsmål er det ældste, jeg har i min garderobe. Og der tænkte jeg, hvad er mit ældste tøj i min garderobe? Og sådan, så kom jeg sådan lidt frem til, at det nok var de her shorts, som jeg købte 2011, tror jeg, sammen med min veninde Clara. Det er ikke nogen shorts, jeg rigtig bruger mere. Jeg ved faktisk ikke engang, hvorfor jeg har dem stadigvæk. Jeg tror bare, jeg har tænkt gang på gang, at det kan være, at jeg kommer til at bruge dem den her sommer, men det har jeg slet ikke gjort. Men ja, jeg synes faktisk, de er ret søde. Men ja, det er sådan, den gang jeg var yngre, der var sådan noget her virkelig populært, og så tænkte man bare, hvorfor ikke. Men ja, altså de er søde nok, og så ja. Det er nok min ældste ting i min garderobe. Og fjerde spørgsmål er mit mest betydningsfulde, og der har jeg selvfølgelig valgt mit Lala Berlin tørklæde, fordi at det har jeg bare ofret super mange penge på. Og det er jeg bare mega glad for, og jeg fortryder ikke en krone, eller hvad man siger, at jeg har købt det her tørklæde, selvom det er mega dyrt. Men ja, sådan må det være. Ja, det er egentlig bare mit tørklæde, som er sådan en triangle ting. Jeg er rigtig glad for det og bruger det rigtig ofte om vinteren. Jeg har ikke brugt det i et par måneder nu, fordi der har været sådan sommer og lidt varmt og sådan. Men ja, det har må nok være mit mest betydningsfulde. Også i og med, at det er så dyrt. Så ja, det er mit Lala Berlin tørklæde. Og så er der mit yndlings lige PT, og det må helt klart være den her nederdel, som er fra Envy. Jeg købte den til... Hov, den er lidt beskidt, sorry. Men jeg købte den til udsalgspris. For en måned siden, tror jeg, hvor jeg kun gav, tror jeg, gav 70 kroner for den, eller sådan noget. Jamen, det var helt vildt billigt, altså. Den var sat ned fra, jeg tror, 350 kroner til 70 kroner, eller sådan noget. Så det var jo bare mega billigt, og jeg havde bare kigget på den her nederdel i super lang tid, og så jeg, at den var på tilbud, og så var bare sådan, giv mig den. og ja, den har jeg bare brugt rigtig meget lige siden, og jeg synes bare, den er så fed til en hvid t-shirt. Jeg har også t-shirten hertil. Der er sådan en, der matcher. Men jeg synes bare, den er bare så fin og enkel, og ja, jeg synes bare, den er bare så sød. Og den er jeg bare mega glad for. Og så er der min yndlingstaske, og jeg har faktisk ikke særlig mange tasker, men jeg har valgt min mindste taske, som er den her fra Another Stories. Og det er egentlig bare en lille lædertaske, sådan en crossover. Jeg er mega glad for den her taske, fordi at den er bare, altså, jeg bruger den nærmest altid. Jeg kan have mine solbriller, min pung og min mobil. Det kan lige være, hej, det går nok lidt tæt, men det kan lige gå, og jeg synes bare, altså, den er bare så fin og enkel, og ja, den kostede 600 kroner, tror jeg. Men jeg fik den i fødselsdagsgave for 2 år siden. Og jeg er bare mega glad for den her taske. Og det næste er, at jeg skal vise jer mit nattøj. Jeg sover som regel ikke i nattøj. Men hvis jeg er på ture og sådan noget, så er det som regel det her sæt, som er fra Ellers, mener jeg. Ja, det er nok fra Ellers, tror jeg. Deres eget mærke, og det er bare sådan et blåt pyjamasæt, hvor der er et par shorts til os. Og ja, jeg synes bare, at det er mega sødt, det her sæt. Det er lidt varmt at sove i her om sommeren. Men ja, det er nemt og diskret at have med på sådan en tur og sådan noget. Jeg sover tit sådan på ture med garden og sådan noget, og der er det her helt perfekt, så det er jeg super glad for. Og det næste er min yndlingstop, og der har jeg valgt den her top fra Hunkemøller, som jeg har haft siden sidste sommer. Og jeg har 2 af de her toppe, fordi at det er bare sådan et
must have for mig. En hvid, nem top, og den her er bare mega sød med de her blonde detaljer. Jeg har brugt den, eller dem rigtig meget, men det sidder bare super godt, og jeg synes bare, det er mega sødt med det her blonde detalje, der er heroppe. Næste spørgsmål er min yndlingsjeans, og der må det nok være min Dr. Denim, men dem har jeg vist, så jeg tror, at jeg vælger i stedet mine Tommy Hilfiger bukser, som egentlig bare er jeans, og jeg folder dem altså lige op, fordi vi har klippet dem sådan op, fordi de var alt for lange til mig. Man kunne ikke få min størrelse. Så vi måtte sy dem op, og så ruller jeg dem bare op, fordi så hvis man har dem lange, så er de bare mega poset. Jeg er mega glad for de her bukser. De er sådan lidt boyfriend-agtige, fordi de sidder ikke sådan mega tæt. De sidder ikke sådan løs, men de sidder bare sådan mega behageligt og flot, synes jeg. Og så det, at de har det her fold op for noget, det synes jeg bare gør dem mega unikke og sommeragtige. Så dem har jeg bare mega glad for. Jeg elsker bare sådan lys cowboy-farve. Så yes, det må nok være min yndlingsjeans. Og det næste spørgsmål er min yndlingskjole, og jeg er ikke så god til kjoler, men jeg har en nederdel, som er et skaterskørt, og jeg har den faktisk på i dag, men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan vise den, hvor jeg står på min stol. Den ser egentlig bare sådan her ud. Så ja, det er bare mit skaterskørt fra Asos, og det koster sådan 100 kroner eller sådan noget. Jeg er mega glad for den nederdel, jeg bruger den ofte, både til fest og hverdag og sådan noget. Den er bare super, super god, den nederdel. Og det næste er min yndlings sweatshirt, og det må helt klart være den her fra Samsø Samsø, som jeg købte i sommer, tror jeg. Og den ser egentlig bare sådan her ud, blå og hvidstribet, helt original. Jeg købte den i et outlet til 200 kroner, sat ned for 400, så det er jeg rigtig glad for, at den er bare så blød og dejlig. Jeg elsker, elsker virkelig den her sweater, og jeg kommer til at bruge den konstant her i efteråret og vinter. Og så er der min yndlings t-shirt, og der har jeg egentlig bare valgt noget mega basic, og det er den her stribede en fra Monki. Den er bare så basic og nem at påføre til alle slags bukser og nederdel, eller hvad man nu bruger. Og det sidste spørgsmål er et andet yndlingspåklædning, du har. Og det har været lidt svært for mig at vælge, men jeg kom nok frem til, at det var min skjorte fra Tommy Hilfiger, som egentlig bare ser sådan her ud. Bare stribet, hvid og blå stribet. Den er bare så enkel og luftig og nem at have på. Og så bliver den heller ikke så krøllet, hvilket er et must. For jeg gider ikke stribe. Men ellers ja, det er nok min yndlingspåklædning sådan, når jeg lige sådan tænker mig om. Det her var egentlig bare alt for den her video, og så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den her video. Giv den meget gerne en thumbs up, og husk at abonnere og kommentere. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!